Hej og velkommen til Duo Gaming kanalen. I dag skal vi spille Slope igen, og hvis vi ikke får 50, så skal vi spille Slope i en time. Vi fik lige 38 inden, så den prøver vi lige at sige helt stille. Koncentrere os om at få mange. Hold. Hvis vi ikke får 50, så skal lave Slope i 10. Ja, det bliver meget sørgelige tider. Og igen kommer vi nok til at råbe lidt og grine rigtig meget, så det må man selvfølgelig undskylde på forhånd. Så håber vi lige, at lyden er lidt bedre i den her end den var i den sidste. Det var virkelig dårlig lyd. Jeg kan ikke finde knappen. Det vil vi selvfølgelig gerne lige undskylde, men det havde vi ikke lige lagt mærke til. Jeg havde ikke set, hvor meget vi var på. Jeg får ikke 49 igen. Yes, let's go. Vi se, altså hvis I synes, jeg er lidt skuffet over, at I ikke har skrevet nogle kommentarer, det vil jeg sige. Så jeg synes, mit glæde, I skal gå ned og skrive, hvis vi skal gøre igen, hvis vi skal have mere. Det skal ikke være over 100, for det kommer ikke til at ske. Men måske 70 eller 60 eller 50 igen. Så har vi nogle forsøg. Men så skal det. Der var offside. Ja. Så går den. Jeg vil se, vi kan slå den. Men vi skal i hvert fald ikke tage en team Slope nu. Og mig selv, at de ikke skrev nogen kommentarer. Men vi kommer også snart til, at jeg spiller på en anden computer. Så at der kommer noget andet end det her. Men jeg tænker, at vi skal prøve at spille Rocket League. Måske optager vi en dag, men ellers så skal vi spille Rocket League. Og så lige til at starte med det, skiftes vi bare. Og så på et tidspunkt, så spiller jeg på min egen. Hvor dårlig lyden var. Ja. Så underteksten kunne forstå, hvad vi sagde. Og det er ingen liv. Jeg synes ikke, I skal slå undertekster på. Det er hvad, I steder mobning. Der er faktisk lidt mobning, hvis I slår undertekster på. Jeg kunne sådan overhovedet ikke følge med underteksterne. Tror jeg nok, underteksten på dansk. Jo, det var det. Så når vi sagde noget, så var det bare det helt modsatte af, hvad du siger. Men som i den sidste må jeg gerne skrive, hvor mange. Vi skal spille. Det var sådan noget. Jeg glemte lige TikTok ind. Må I med glæde. En lille ting, ikke? Vi spiller jo på samme keyboard, det tror jeg ikke lige vil fortælle det. At vi spiller
meget svært. Ja. Skal vi ikke rigtig snakke sammen? Vi er simpelthen bedre så meget, vi behøver snakke så meget sammen. Tiki-taka. Ej, den ramte bare. Der. Ui. Den havde jeg ikke lige forudset. Ja. Ej, hvis I har nogle gode spil, så må I gerne skrive det, og jeg må ikke lade, hvis det er nogle spil, vi kan spille på én computer, så for eksempel slå, for det er bare lidt normalt, at vi spiller det på én computer, altså 2 spil, men altså... Ja, for der i fremtiden. Ja, vi har jo en computer. Vi har faktisk 2 computer. Så det kan vi jo bruge, hvis vi spiller. Nej. Ja, jeg ved ikke, hvor jeg kiggede hen. Jeg er ikke lige fokuseret. Jeg skal bare lige sige, at vi har sådan lidt ondt i hals. Så, ja. Jeg skal snart have et ellers hjem. Hold! Ej. Nej. Ej. Jamen, hvad sker der? Nu tager vi os lige sammen her. Stilhed.
Hætter vi mikrofonen helt ud i ansigtet næste gang, så snakker vi bare her. Tager vi 50. Jeg vil lige se, at vi kan slå den anden. Jeg glemte lige, at det var nok lige... Ja. Det gjorde jeg så. Det var urealistisk, vi rørte den ikke. Tekniske problemer. Ja. Det her, det er sidst. Ja. Nu har jeg fået et halsbolse, så nu er jeg glad. Hold da, der skal vi bare op. Går den ud igen. Der er bremsen. Der. Nej. Nå. Tak fordi I så med, og så ses vi i vores næste video. Hej hej.